Så er vi ved at være klar til 3. klasses monster store opsætning af et stykke, der hedder Superfædre. Det er skrevet af 2 mænd. Men børnene, de købte det. De var faktisk også med til at lave rammen. Vi ved, om det skulle i hvert fald handle om noget med noget, der gik lidt stærkt og lidt stærkt tobak. Så det skal I glæde jer til. Det har holdt lidt hårdt faktisk i den her uge, især da vi mødte ind mandag, der var der 9 fraværende. Vi vidste godt, at nogle af dem var på skiferie, for det er jo det, man gør nu. Men vi havde altså også lige 4 hovedroller, der ikke var. Og i dag har vi også en hovedrolle-syg. Men takket være en vagtskilde fyr ved havedåben, så er Victor trådt til som hovedrolle med lidt manuskript i hånden imellem og lidt hjælp udefra. Skal vi sige mere, Lars? Nej, jeg tror... Vi siger lidt bagefter også, fordi det her lokale, vi er i, det skal jo sjovt nok bruges i morgen tidlig til morgensang, og så er der dramaundervisning og alt muligt. Så vi har brug for jeres hjælp til at lige få ud stolene op i en stakke nede ved bagvæggen. 10 i hver. Du sagde det, John. Det er godt 10 i hver. Det er ikke 9 i hver, det er 10. Ja. Sådan er det. Men ellers så tror jeg, vi er klar. 3. klasse er i hvert fald så klar til at spille. Ja. Love.
Hold da helt op. Først en jægerpilot, så en tv-vært, og her til sidst en direktør i Lego. Man må da sige, at forældrene her i klassen har gjort det bedre end gennemsnitligt. Ja, det er meget imponerende. Ja, men nu synes jeg, at vi skal få de 3 nye elever på banen. Jeg er sikker på, at det ikke er kun os lærere, der er nysgerrige efter at høre, hvad deres forældre arbejder på. Lad os starte med dig, Simone. Jamen, min far har egentlig ikke noget rigtig arbejde. Han er tidligere gerningsmand, og derfor har siddet i fængsel. Men nu er han blevet et nyt og bedre menneske, og bruger sin tid på at gøre gode gerninger. Man kan sige, at han nu går ud over navnet gerningsmand. Gerningsmand! Det lyder næsten som en eller anden slags superhelt. Det er han faktisk også. Han bruger sin tid på at forhindre svage mennesker i at begå samme fejltagelser, så han selv begik, da han var tidligere gerningsmand for mange år siden. Jeg tror nu også, at du vil have meget bedre af at arbejde på denne her lakridspibe. Men pas på. Men pas på, I er ekstremt alle dage. Hvor, min gode mand, det er ikke for at male fanden på væggen, men du trænger vist til en ny sprayflaske. Hvad? Og den her, den vil du få meget mere gavn af. Hvad har du gang i, Margaret? Det duer jo ikke. Selvfølgelig gør den det. Det her lad mig. Selvfølgelig gør den det. Her lad mig demonstrere. Sådan skal den bruges. Navnet er Alex, og den giver meget større gevinst hos damerne. Det ser godt. Vent lidt, Lea. Og jeg kunne få drink. Bruger I også Axe? Nej, vi bruger peberspray. Nå, så I skal kastre, det kan I. Hit med tasken, din gamle heks, og lad det gå lidt hurtigt. Jamen, jeg ejer ikke så meget som en krone, og jeg får først folkepension igen i overmorgen. Godt, min gode mand. Hvordan skal jeg? Hey, Fister, Fisal, jeg giver dig en barbering, som du aldrig vil glemme. Tag det roligt, og fortsæt du bare med det, du var i gang med. Men du kan da ikke bruge den sløve gamle urtekniv. Der har du ingen professionel stolthed. Her, tag min. Den passer meget bedre til damen der. Wow! En springkniv! Nå, hvad bliver jeg så til? Hit med tasken, eller jeg slår den levende? Far, en springkamp! Og hvad havde du så lige tænkt dig, at jeg skulle bruge denne her til? Du kan vel se, at damen har en helt ufattelig grim styrke.
sexy and I know it. Wow, 100 kroner for 20 sekunders kending. Jeg er færdig med at være gaderøver. Morgen starter jeg på frisørskolen. Helt ærligt, det er simpelthen den dårligste løgnhistorie, jeg længe har hørt. Så er det godt, altså. Lad være med det. Lad nu lige Simone. Lad nu lige Simone få tid til at falde til. Det er meget forståeligt, som ny elev gerne vil give et godt førstehåndsindtryk. Men derfor er det jo alligevel vigtigt, at man husker at holde sig til sandheden. Ikke også, Simone? Det er du sikker på, at Signe nok skulle huske, når hun får ordet som den næste elev. Værsgo, Signe. Hvad? Nej, det er passende. Selvfølgelig er det passende, Signe. Kan du ikke beskrive kom bare, vi gider ikke? Min far er altså skraldemand. Skraldemand? Ej, må stoppe. Nej, må se nogle taber. Nej, I misforstår mig. Han er ikke bare skraldemand, han er skraldemand. Og hvem er så skraldemand? Skraldemand er en superhelt, som kæmper for at holde verden som er ren. Nej. Se, vi skal have endnu en latterhistorie med en eller anden slags super. Har I aldrig lagt mærke til, hvordan der flyder med cigaretskår og tykker med hundelort og bananskrald? Kig bare over foran HF. Det skulle da fordi en HF har kendt, og jeg super en farlig tag. Det hele skyldes af skodkongens 3 følgesmænd. Tequila, snegl og slimoro. Og hvem er så skodkongen? Skodkongen er en superskurk, som har vidt sit liv til at forurene verden. Han er min fars ærkefinder, og han er utroligt svært forandret. Det er en hele tiden, der beskytter hans 3 følgesmænd. Endnu en dags hårdt arbejde er ved at være slut. Men det er det hele værd. For hvor er han dog blevet rent og pæn igen. Se nu bare den gamle mand. Han kan sidde i ro og mag, nyde naturen, mens han fodrer ender sammen med hans 3 børnebørn. Jamen, en sanden, om det ikke er mit gamle ærkefjende, skraldemand, der skyldes dit fornemme besøg her. Skodkongen, din elendige snavseklud. Nu skal du få den fortjente straf for at forpeste verden med alt dit snavs. Du bliver klogere, skraldemand. Tequila, giv ham glat lag. Og kun nærmere skraldemand. Så er kun nærmere skraldemand. Min yndlingsfilm er nemlig Bambi på glatis. Så er det vist. Så er det blevet tid til at iføre mig min supermagiske sikkerhedstræsko, der kan stå fast på selv de glatte overflader. Så er det din tur, sneglen. Vis skraldemanden, hvad du duer til. Hvor er der parat, skraldemand. Nu skal du få dig en baghallig overraskelse. Skraldemand, jeg er færdig. Store container. Det må bestemme sig til at få under
kemisk affald. Så er det vist blevet tid til at trække min skraldepistol op. Så er det din tur, Slimmerol. Læg som en bommel, som man aldrig vil glemme. Træder kun nærmere skraldemagen. Træder varsom, skraldemagen. Min specialtykkegummi-masse vil sætte dine latterlige sikkerhedstræsler ud af spillet. Men du bare ikke. Blegeboble, det må bestemme sig. Så er det vist tid til at trække klister på. For med klister skal klister bekæmpe. Hvis du ikke kan tåle røg i røgeriet, så må du hellere fordufte. Apropos duft. Spille det udskåret. Husk på, at jeg som kender til din eneste svaghed. Das Wunderbaum. Det dufter af juletræ. Nu er du for alvor på skraldespanden. Ja, det var altså det, der med vegetararbejder med. Jeg er så færdig. Sikke en løsning. Du var endnu længere ude. Simonisk. Så er det godt, Axel. Lad være med hele tiden at hakke på de nye elever. Signe skal jo også have tid til at falde til. Og selvom hun tydeligvis har en livlig fantasi, så er det sikkert meget altid et job at være skraldemand. Skraldemand. Ja, skraldemand. Tak til dig, Signe. Og så tror jeg, vi giver ordet videre til den sidste af vores nye elever. Sigurd, værsgo. Scenen er din. Sigurd, du er på nu. Er du nervøs? Det skal du ikke være. Jo, se, han er lige ved at tisse i bukserne. Var du en god kammerat? Altså, min morfar, de Ja. dømmer lige med. Ja, det er min også. Nej, hvor sygt. Har sikkert noget is. Jamen, det passer. Hør nu her. Mor er satan og far er Gud, og de diskuterer hver dag alt muligt mellem himmel og jord og helvede. Far, han er mega nice, og min mor, hun er bare ude på at gøre livet sur. Sigurd, så slemme er de vel heller ikke. Jo, men hør nu, hvad de laver på jobbet. Nå du, endnu en dag på jobbet. I dag skal jeg altså redde nogle flere end i går. Min Gud, jeg har det lige modsat. Der døde alt for få i går. Lad os nu se, hvad dagen byder os. Nej, for se lige de fartjæver der. De kører alt for stærkt, det går galt. I like it. Hold nu op, tænk på, hvis det var Sigurd, de ramte. Han må hellere få nogle flere reflekssprænger på sin taske og jakke. Hold nu op. Nutidens børn er alt for overbeskyttet. De lærer aldrig at klare livet, hvis de ikke får nogle knups, mens de er børn. Kan du det, de er kørt over for at få en knops? Jeg vil vædde med, at du selv springer ud for en bil og redde børnene, hvis du kunne se fartjævlen komme hamrende for at ramme dem. Nej, jeg vil ej. Jo, du vil så. Nej. Jo. Nej. Jo. Væddemål. Okay, jeg
hvad det gør hver især, når far djævne kom. Hvad fanden er han? Ved det ikke. En eller anden hippe, der demonstrerer mod motorvejen. Kom. Nej, nu kan jeg have det. Godt gået. Min tur. Jeg håber ikke, de slog, så pas nu på. Hvad er nu der for en idiot? Ved det ikke, men det snakker os det var om kongen i lagt både hende og børn. Vi er blevet for gamle til den slags pjat. Kom, lad os gå hjem og tage nogle gange ørelægens natmad. Jeg vil frisk alterbrød derhjemme. Allerbrød. Fy for satan. De kommer altid sent hjem, men så har de altid fredagslæg med til mig og min lillebror. Ej, altså. Sikke en omgang løgn og latin. Det kan de ikke være bekendt i nye elever. Ej, altså. Og I er ikke engang ked af det. Deres forældre har garanteret helt almindelige kedelige jobs. Lærer eller endnu værre. Pædagoger og andre taber. Taber. Vi siger tak for i dag. Vi pakker sammen. Duksen var godt ved i gang, og jeg ser det første punkt. Alle andre står udenfor, vi når. Hej, Charlie. Hej, far. Nu skal du bare høre. Vores nye klassekammerater er nogle rigtige fløjter. De siger, at deres forældre er super. Nå ja, de skal lige have lov til at komme i gang. Ja, det passer. Hej, far. Se, det er vores nye klasse. Og vores nye lærere. Vi kommer nu. Hej, vi ses. Ja, hvad kan man så lære af denne historie? Ja, man kan jo lære, at farmand altid er
Det var vores skønne superfædre, og jeg håber, at fædrene de går hjem med oprejst pande, uanset om de har venner sæde, eller de er skraldemænd, eller de er læger, eller hvad de nu er, alle sammen. Så jeg håber, at vi med det her stykke har fået udtrykket, at mor er den bedste i verden. Til at få lidt konkurrence om ikke andet. Det har været super sjovt at lave det her, men også rigtig super hårdt, fordi som sagt har været ramt både af sygdom og af teknik, der rettede og så videre. Men det er jo dejligt at se, at de bare sætter